Kom nu, det er den sidste. Ja, ja. Kom nu. Vi må skynde os, det har taget alt for lang tid. Kan vi ikke lige nå én pilsner? Der er de. Ja, vi må væk. Rolig. Hvad med mig? Ja, spring. Ja. Nej. Alle store dog er du dog den. Kom så. Hurtigt. Vi må væk. Kom så, Kjell. Kom nu. Ja, vi skal lige have Kjell med.